ULO arbejder med kompetenceudvikling i et motiverende samtale. I dag afholder vi temadagen, der hedder Lyt højere, vejen til den gode samtale. Her sætter vi fokus på kunsten at lytte, nemlig empatien, som er en af de vigtigste ingredienser i den motiverende samtale. Det handler om at lytte med hjertet, og at andre mennesker føler, at de bliver værdsat og hørt. Empatisk lytning er helt centralt for alle, der arbejder med væsentlige samtaler i forhold til andre mennesker. Efter den her dag, der er du en bedre lytter, og dermed en meget bedre samtalepartner i mødet med både dine borgere og dine kollegaer. Det er en stor fornøjelse den her dag at kunne byde velkommen til psykologen Tom Barth. Han er en af de fremmeste i Norden i forhold til at arbejde med den motiverende samtale. Ingen går urørt fra en dag i hans selskab. Den motiverende samtale har på en måte to sider ved seg, og som de fleste samtaler, at det er en relasjonell komponent, altså forholdet mellom de to som har samtalen, og så er det en teknisk komponent. Og den empatiske lytting er helt central i å etablere den relasjonen som veiledningen eller rådgivningen eller behandlingen finner sted i. Empatisk lytting gir jo en bedre kontakt og gir jo en større trygghet for den som får hjelp eller rådgivning eller behandling. Den tryggheten tenker vi frigjør ressurser hos klienten eller pasienten, sånn at som hjelpere så får vi større tilgang på klientens egne bedringskrefter. Da. Ikke bare motivasjon, men faktisk kompetanse. Empatisk lytting frigjør ressurser fordi at personen bruker mindre tid og krefter på å være defensiv og usikker. Det er en vanlig oppfatning at man i kontakt med lidende mennesker og når man har til oppgave å ha omsorg for lidende mennesker, at man selv på en måte blir smittet av den smerten og lidelse. Og det er nok utvilsomt en belastning å arbeide med mennesker, men samtidig så tror jeg jo at empati er en beskyttelse. Altså fordi at man vet at man faktisk gjør noe, at det er en gave til pasienten, så det beskytter mot den utmattethet som man ellers kan få av å hjelpe lidende mennesker. Men dagen i dag med Tom Barth, som Duolo har arrangeret, har for mig igen sat fokus på de åbne og nysgerrige spørgsmål og måden at tænke på ressourcer i stedet for på problemer og udfordringer, som vi har gjort i rigtig mange år, som giver en åbenhed over for dem, vi snakker med, om det er klienter, om det er ledere, om det er chefer, om det er hvem som helst, så giver det en åbenhed og en mulighed for udvikling frem for begrænsninger. Og så tænker jeg, at den måde, som vi også har blevet præsenteret for det i dag med, at læne sig lidt tilbage og lade de forudindtagede meninger og holdninger ligge på den anden side af døren, inden man går ind til et møde.